I dag tilføjer vi tre markante og meget forskellige odenseanske kvinder, som i den grad har gået forrest. Skal der nu også være kvinder på den mindevæg, der på Odense Rådhus fremhæver borgere, der har sat tydelige spor i byens historie? Svaret er ja, og den 17. august blev der afsløret tavler med navne på tre stærke kvinder, der på hver sin måde har markeret ligestilling og ligeværd for kvinder i et mandsdomineret samfund. Henholdsvis Frida Schmidt, der i 1880 var med til at stifte en afdeling af Dansk Kvindesamfund i Odense, og en af de første, der argumenterede for den stemmeret til kvinder, der kom i 1915. Henholdsvis Petra Petersen, der som kommunist var aktiv i modstandskampen under besættelsen, inden hun i 1945 som en af de første kvinder kom i Folketinget, hvor hun bl.a. kæmpede for oprettelse af offentlige svangerskabsklinikker. Henholdsvis Edith Brennicke Petersen, der trods en opvækst i Indre Mission, endte som den første kvinde, der blev præsteviet i den danske folkekirke i 1948. De tre kvinder, der kun kan beskrives som rollemodeller og forbilleder, kvinder, som inspirerer os og som vi kan lære af. Sagde borgmester Peter Rabeck Juhl ved afsløringen af de tre nye mindetavler, hvor der også var inviteret pårørende til blandt andet Petra Petersen, barnebarnen Lars, der har fået navn efter sin bedstemors dæknavn under besættelsen. Det betyder stolthed. Jeg har altid syntes, at min mormor var en gæv kvinde, som havde kæmpet for sine medmennesker og taget sig af de problemer, der var, både under krigen, men også i forhold til svangerskabsklinikker og andre ting, og som kvindesags forkæmper også. Så jeg synes, det er vældig fortjent, og jeg har en følelse af stolthed i dag. Og så var der også en lidt fjernere slægtning til Frida Schmidt, hvis tidlige kvindekamp også har sat sine spor i familien. Jeg tror næsten, det er nedarvet, at kvinderne i min familie, de har da jo været ivrige efter at markere sig, og har haft evner til at markere sig positivt, og har et syn på hele den der kvindefrigørelse og kvindernes stilling. Så det har betydet noget for familien. Det har det bestemt. Indtil nu har mindevæggen kun mindet os om to andre kvinder. Henholdsvis dronning Christine, der havde hof i Odense i 1500-tallet, og så Karen Brahe, der oprettede et adeligt jomfrukloster i 1716. Jamen det var simpelthen i forbindelse med 8. marts, kvindernes kampdag, at jeg og Søren Vindel fra De Konservative blev opmærksom på, at vi har en mindevæg, hvor der stort set kun hænger mænd. Og vi har jo en 1000 år gammel historie her i byen, og det kan jo ikke være rigtigt, at der ikke er nogen kvinder, der har bidraget til den. Så derfor stillede vi forslaget om at se på, om der ikke var nogen kvinder, der fortjente at hænge på væggen også. Mindevæggen, der indtil nu har husket os på 35 odenseanere, inklusive Knud den Hellige, der blev dræbt i Odense i 1086, fremhæver mest mænd. Det er blandt en del forretningsmænd som C.F. Tichten og Thomas B. Trige, men også forfattere og digtere som Thomas Kinko, Emil Overstrup og Morten Kork. Der er selvfølgelig også verdensberømte kunstnere som H.C. Andersen og Carl Nielsen, og så en enkelt sportsmand, cykelrytteren Thorvald Ellegaard, der var verdensmester 6 gange i perioden 1901-11. Ligesom de snublesten, der blev lagt i Odense for ikke så lang tid siden, så er det jo sådan en måde at stoppe op på og måske blive interesseret i historien. Du går forbi her og ser et navn, som måske ikke umiddelbart siger dig noget, og du får forhåbentlig lyst til at grave ned i historien og finde ud af, hvad det er for en person, og dermed også finde ud af, hvorfor er det, at Odense synes, at den her person skal hedres, hvad er det pågældende har begået, og hvorfor er det så, at vi kan lære noget af det. Fordi de fleste af de her navne, der hænger her, det er faktisk navne, som jeg mener på en eller anden måde kan inspirere os i nutiden.
tiden, fordi de har udført noget, fordi de måske ikke har været bange for at stå ved deres meningers mod, og de på den måde har betydet noget i samtiden og kan virke inspirerende for os andre. Sagde stadsarkivar Johnny Willekær, der gerne ser, at man husker at opdatere mindevæggen lidt oftere end hidtil, hvor det nu er hele 33 år siden, der sidst blev hængt noget nyt op. Ja, jeg tror, at man har ledt efter en særlig anledning til det. Det skete to gange, der hængte op på tavlen, eller op på væggen her. Det skete, da rådhuset blev indviet i 55, og så ved byjubilæet i 88. Så man har manglet sådan en eller anden stor begivenhed, der gjorde, at man kunne hænge nye ting op. Og derfor er det jo herligt, at der er nogle politikere, der siger, at jeg tror faktisk, at det her kan have en værdi. Så lad os nu spørge nogle folk, om vi ikke kan finde nogle gode navne at hænge op. Og på den måde, så kan vi måske sætte gang i en proces, hvor det ruller lidt hyppigere end 33 år, fordi det synes jeg er alt for lang tid. Der er jo masser af plads til at hænge nye navne op, så lad os da udnytte det til at blive stolte af vores by, de borgere, vi har haft i byen, og på den måde fortælle byens historie.